og så må Tintin, kaptajn Haddock og Terry på ny skifte miljø. Fra den elegante lystjagt til Ramonas beskidte lastrum. Der kom vi sandelig fra asken og ilden, kaptajn. Hvad? Det er altid bedre end tømmerflod. Og det er en skrejals. Sig ikke det, kaptajn. Vi er spærret inde, og jeg har en følelse af, at skuden her ved at blive forladt. Ja, vi hun. Du har ret til det. Der er noget mokken ved det hele. Hvad er det? Har lugter brændt? Så er det derfor rotterne ved at forlade skuden. De mor brænder. De vil brænde os hele. Det er dog for stærkt. Luk os ud. Hør I. Luk op. Hurtig, kaptajn. Det brænder. Krudt og kameler. De satører. Så vandrotter. Forlis med. Vi kan stadig nå at slukke ilden. Skynd dig nu. Hjælp. Der er nogen spærret inde i lasten. Vi kan ikke lade den mistikken. Tror du, det var min hensigt? Skynd dig agter og begynd at slukke ilden der. Og få så ham, syg eller hvad er nede af fidusen der, til at kalde hjælp over radioen. Noget må jeg vel kunne bruges til.